Hearthstone. Hearthstone godt. Ja, det er vildt hyggeligt. Nej, det er lortspil. Jeg gør min vejleder. Det er pay to win. Hearthstone er pay to win. Din vejleder. Min vejleder er på universitetet, han holder en Danmarks turnering her snart. Ja, det er faktisk. Han starter med Aalborg. Fuck. Det hedder danegames.com eller .dk, tror jeg. Eller gå ind på Facebook og skriv danegames. Så kan I se, der er Hearthstone sådan noget. Men ja. Der er mange penge på spil. Det er ikke for sjovt, jeg mener det. Seriøst? Hvad med volleyball, nej? Der er mange penge. Der er millioner kroner på spil. Taberen, de dør på spillet. Eller jeg også virkeligheden. Så får man lige sådan skud til hovedet. Yeah. Jeg skulle lige... Ja, tror I det er for sjov, eller hvad? Ja. Nej. Ja, det er mega for sjov. Jeg troede spil var sjovt. Spil af. Det er hyggeligt. Okay. Nu er Harry Potter-manden, Katarina. Nu klipper jeg ligesom. Harry Potter-manden, Katarina. Hvem er der så stille? Det er sgu da mig. Hvad laver du? Jeg har brug for det. Det er Jyske Nette Røgsand, Tyler. Nej tak. Yes, jeg får en af de sygeste våben, der er i spillet. Okay, nu knipper jeg alle sammen her. Kom her! No, thank you. Oh shit. Husk jeres hvidecreme. Det er ikke lige forstået det, jeg siger. Okay. Oh shit, hvad lakker! Hallo. Jeg forstod rigtigt, det der. Oh, halleluja! Shit. Jeg har bedt lige, for jeg kan bjergskade. NEJ! Åh, nej, jeg er lige fucked, man. Nej, shit! Åh, jeg var lige ved at dø der. Hvem er der oppe? Hvem er den der tyr der? Det er mig. Det er mig! Farvel. Farvel. Hej. Hvem er jeg? Hvad er der? Værsgo. No, what the fuck? Det var lige før, jeg lavede en syg combo på dig, der er kæft. Sådan der, nu er smadret alle sammen her. Kom her. Det gjorde mig ked af det. Hvem er du, Katarina? Jamen, det er den gamle mand med skæg. No. Ja, jeg er den blå dude. Med skægget. Det kan jeg ikke lide. Hvem var det, mate? Var det dig, der? Hvem var den grønne der? Mig. Jeg er ikke den grønne. Personligt. Nu er det personligt. Shit. Jeg skal finde ud af, hvor du bor nu. Hold i virkeligheden. Ja, hvor bor han ind? Held og lykke, du finder ham i Sjælland. Det gjorde på mit karakter, det der. Det er din nabo, du skal finde. Jamen, værsgo. Ham er der. Hvor fanden er du, bor i? Men han bor i Sjælland. Held og lykke. Jamen, hvor i Sjælland for helvede? Jeg skal da vide adressen, jeg kan sgu da ikke bare... Oven på Sjælland. Det er lige meget. Du finder... Oh shit! Oh my okay, god, man. Fuck you, man. I just aim, man. What the fuck? I minus 1 eller hvad? I minus 2, man. Ikke så... Nå, jeg smøder jer alle sammen, kom her. Åh, fuck, den der fucking bombe der. Det er mig, jeg elsker at kaste. Det er pøls til kampen. Shit. Oh fuck, man. Oh, fuck. Det var det, der slog mig i helvede. Jeg må lige fandme ud af det. Det er utroligt, der er ikke nogen, der dør, man. Jeg er ikke død endnu. Holy shit. Er du ikke død endnu? Det er sgu syg nok. NEJ! Hvem er der for åbnet? Fuck dig! Ja, ej, du må ikke dø nu. Nej, jeg vil have våben, mand. Hold kæft. Oh shit. Nej, for dårlig hos. Oh my god. Jeg har kun ét liv, mand. Kan du komme, guys? Eller kun ét point. Lortevåben, jeg vil ikke have den lortevåben. Hvis du var at kigge på en anden, så... Det var mig, der sendte den bombe til jer. Det var en fuck. Jeg vil gerne have en våben, mange tak. Nej, jeg giver mig et våben for helvede! Hvem vil tage bomben der? Jeg kan godt. Hvorfor kan jeg? Ej, jeg tog den! Fuck dig, mand! Jeg tog bomben! Hvorfor kan jeg aktivere bomben, mand? Hold fucking kæft, mand! Det er bullshit. I må ikke få våbne. Fuck! Jeg vil have et våben, mand! Hvem er den grønne? Tak. Det er mig. Det tog vi Cruise. Hvem er den grønne sådan... Det er mig. Ridder-agtig. Nå, ja okay. Nå, den er grøn der. Det er mig for helvede. Oh my god. Jeg taber det så groft det her. Det er
Ja, jeg fik et point mere! Ja, jeg kom på 3. plads! Hvad sker? 2. plads? Nu er jeg lige at komme på næste plads. Hurtigt videre, jeg tabte den her runde. Nu random, jeg har ikke held med at vælge. Hold kæft, mand. Det er en sindssyg kamp. Du har svaret det. Katarina, har du en kat, hva'? Katarina. Hvad? Hvad så? Har du en kat? En kat? Åh, for helvede! Du har svaret! Du har svaret til, om hun har en kat. Ja, du har ikke nævnt at svare. Åh, min kat. Åh, min kat. Åh, min kat. Åh, min pussycat. Jeg klipper alle tre, så han begyndte bare at få mig, mand. Den er sin seng, åh, oh, nej, ikke den bane. Jeg hader den bane. Hvad for en bane? Den er mest gældede bane nogensinde. Men skal vi ikke lave pizza sammen? Vi laver et dejligt pizza, ikke? Vent lidt. Skal vi det? Okay, skal vi det, eller hvad? Fuck er jeg? Åh, shit! Giv mig et våben. Jeg er piraten. Det kan jeg ikke lide. Hvordan kan du være piraten? Du er ikke ondret. Kom her. Nu ved jeg, hvem du er. Løb. Tomme? Har du unlocket piraten? Nej, han var her i forvejen. Go the fuck away. Wow, hvad gjorde du? This is personal. Fucking lorte range. Smell like booty. Fuck. Welcome. Oh shit, nej, dem her pumpen. Nej, oh fuck. Er det dig, jeg slår, Tommy? Ja, det er. Nå. Hvis du ham den blå der? Ja. Hej. Goddammit. Skal man herover, jeg føler mig ensom. Men kom herover, mate, jeg føler også mig ensom. Den her bane her, den er så fucked up. Ja, I går? Ja. Den her bane, det kan være tricky. Ja. Yeah. Vi rammer ikke rigtig hinanden, hvis vi prøver bare. Jeg tror bare, vi prøver på, at det ikke er ryget af banen. Ja, præcis. Guys, jeg skal klemme på øret. Det er ikke tid til. Det er ikke tid til. Hold kæft, du ond, mand. Hold kæft, du ond. God dang it. Det var så det værste sted, jeg fik lov at starte igen her. Mac came up in vogue. I need to see. The sea. Ah, oh, fuck, hvorfor kan jeg ikke? Jeg skal virkelig blive ærlig omkring dig. De her våben har... De har fucking low range, man. Hvad er det for en lortevåben? Det er meningen. Jamen for helvede, det skal min være våben, man. Ja, for helvede, det skal give mening. Jamen altså, våben normalt har altid lang range. Nej, fuck off! Fuck dig! Hvad prøver du på hammeren? Jeg prøvede på at ramme den. Bitch, kom her! Nej! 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 Okay, jeg fører dig for ikke sekund, man. Så. Ah, fucking bitch! What the fuck, man? What in the world? Nej, fuck dig! Væk med dig, man! Kræt, fuck dig! Nej, what the fuck? Fucking helvede, jeg troede lige, kunne skyde dig ned. God damn it. Okay. Hvad så? Oh, fuck. Come on, guys. Okay, værsgo! Hvem er det, der har den lille julemand? Det er mig! Lort, min julemand. What the fuck? Jeg kan ikke finde ud af det. Ej. Smadrer mit våben. Hej. Hvad tager jeg om? Nej, shit! Kom nu ned med mand! I stedet for at blive over. Hvorfor rammer jeg dig ikke? What the fuck? Jeg kamer bare all day, every day, son. Oh fuck. Nej, oh, dammit! Jeg troede lige, jeg kunne ramme dig der. Kom nu guys, jeg venter heroppe. Kom nu. Lol, Kate. Du ser snyde, Kate. Jo. Sådan, er ud af banen med dig.
Der er jo stadig noget, hvad jeg snakker om. I like. Sådan, nu kan jeg blive her og bare chill. Jeg vinder! Jeg vinder nu! Jeg har vundet, jeg har vundet. Jeg vandt, GG. Jeg GG, mate. Åh, shit, man. All player 2 win. Ja, det er mig. Det er ikke altid, at I får det. Det er ikke altid, at I får det, at være camper. Kæft, man. Hvor kan du godt lide at cam? Fordi vi bruger webcam. Nå, ja. Det kan man sige. Skal vi køre den sidste, eller hvad? Nej. Vi kører til vi dør. Nej. Jeg tænkte på, skal vi prøve sådan at tage det med der igen, eller? Hvad nå, siger ja. I? Det kan jeg godt gøre. To sekunder. Vi tager lige flere med. Så tager vi med 8. Så tager vi med 8. Vi kan også tage det med bots. Vi kan ikke lide andre mennesker. Hvad? Ja. Gaia, eller hvad med begge ting samtidig? Bots og så mennesker? Men det kan vi godt. Så tager, er der lige en bot. Ja, der er lige en bot på hard mode. Lol. Er I så klar? Vi mangler, okay. Vi mangler en med, at skal tage et bot med. Som også er hard. Nej, prøv at tage dem på easy. Ja, så tager vi på easy. Åh, vi skal kun have easy. Nej, nej, en hard og en easy. Så. Easy. Easy. Og en på gangbang. Det er sådan det samme. Ja, man. En på easy. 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 Det er bare suicide all day. Nej, hvad laver jeg? Oh my god, jeg tog den værste karakter nogensinde. Har vi ikke taget random? Jo. Så har du ikke valgt nogen til. Jamen, du valgte den værste karakter. Nå, no, jeg er stadigvæk en pirat der. Fuck, den hammer den ind. Det er en af de bedste. Fuck, det er så dyrt. Åh, fuck. Oh my god, jeg gå, har... Gå efter de easy karakterer. Det er synd. Men jeg fuck skal vide, om der er ven, mate. Det ved jeg ikke. Du kan se, hvor dårlige de er. Okay, så må det jamen, være en dårlig. Jamen, det kan jo også sige, der er jeg havde de her pistoler her. Nej, shit! No! No! Det var en bot, der skød mig ud, GG. Var det easy botten? Værsgo. Ah, fuck! Hvor fanden er jeg henne? Au! Hvad laver du? Helt seriøst, hvor fuck er jeg henne? Jeg ved ikke, hvor du er henne. Åh, oh, shit! Jeg gør det igen, guys! Kan du dominere det, shit? Jeg er ikke død nu. Jeg er ikke død. Hvem er hvem? Shit! Okay, jeg er død nu. Åh, jeg troede lige, at... Prøv at se, hvor mange der har fået minus 1. Holy shit. Men let... Botten vinder! Det er mit svær. Botten, den vinder lige nu. Er det botten, der vinder? Ja. Lol, fuck. No. Jeg siger det bare lige nu. Det er botten, der vinder. Gør mig ked af det på et eller andet. Det er også fordi, det er en hardbot, så... Hardbot? Hardbot du har. Han har en hardbot. Og har man ved det? Hvordan er det for set? Altså, I kan se... Okay, nu er han blevet shut down der. Mate, du vinder altså ikke, det siger du bare. Don't get what the fuck, jeg blev brugt sgu da shit? What the fuck, jeg brugte shit? Sådan der. Er det bottom, der er på førstepladsen? Ja, det er en bot, der er på førstepladsen. Mate, lad mig lige dræbe sig, kom på. Ej, for helvede, mate. Den blå deroppe, mate. Er det dig, der camper? Nej. Nej, hvad fanden laver sådan, det var sindssygt. Nej. Oh, fuck. Oh my god, den er bot der, den er sindssygt. Oh, shit. Hvor fuck er jeg? Nå, der. Mit våben! Ah, fuck. Nej, mit. Nej, undskyld. Kom her, bro. Den okay, bot, det er altså crazy. Ja, det er også fordi... Oops. Det er også fordi, den bot der, den er altså... OP. Oh. Nej, den er OP. Fucking smart, den bot der. Nej! Hvad fanden laver du, mand? Jeg vil jo comeback, eller hvad, guys? Fuck dig, mate. Du får altså ikke... Du vinder altså ikke lige nu. Han har fået... Han har 13, holy shit. Det er lige før, vi skulle gå efter ham alle sammen. Ja, det synes jeg, vi skulle gøre. Jo, ja. Yeah. Folk kommer her og trækker trækket, så kan jeg vinde. Jeg er den her tæs på, så det er færdigt. Smadret den der bot, der er fucking irriterende.
Kom herop, guys. Oh. Du skal ikke slå mig, så. Junior, hvor var I henne? Nå, der er jeg. Du trykker selv, der gang jeg ikke. Jeg går lige botten, går efter dig. Den er fucking god, den her. Sådan der. Smad botten! Ja, jeg går. Han er fandme syg. Wow, han er god om der. Han er det botten der, holy shit! Oh my god. Det er det værre en double penetration. Ah, vi fik ham ud! Nice. Nu ved jeg ikke, hvad... Jeg ved ikke, om det er en easybot, der fik ham ud. Nej. Hvem er hende der pigen der? Det er mig. Nej. Hende der lille rødhårede pige, eller sådan noget. Shit, hvor er hende? Okay, hende. Ja. Og det er fuck, man. Jeg var fuck forvirret. Jeg er fandme overrasket over, at jeg ikke var på sidste. Mate, jeg kunne have vundet, hvis du ikke fuckede mig op på gangen der. Shit, man. Åh, oh, shit. Holy fuck! minus 4, holy shit. Skal jeg tage... Skal jeg kun tage G... Eller nu hedder det Easy Bots, så, eller hvad? Ja, det er Easy Bots. Yes, please. Så tager vi bare Easy. Sådan der. Okay, skal vi vente på en mere, eller skal vi have en bot mere? Jamen, jeg tænker på, prøv at tage en bot, og så, og så er det bare online. Okay. Jeg kommer lige hurtigt igen. Ja, ja. Så venter vi lige til det resten kommer. Jamen. Åh, oh, shit. Åh, oh, jeg skal lige vælge karakter. Katarina, står du i Eurovision? Random. Er den eneste, der har set det her, eller? Nej, jeg så det også. Nå. Men jeg er lidt træt af politik og musik, der skal blande sammen hele tiden. Men det er din ene skyld, mate. Altså, det er lige før, at restaurantarbejder og analtex, der skal blande sammen. Det er slet ikke det samme. Det synes jeg, det skal. Det kunne være det samme. Så skal det stejse godt i hvert fald. Ja, også det. Men Hammond, kan du gøre sådan, så der kommer en bot ind, og så en eller anden fremmed random online? Nej, vi kan ikke. Ja, det gør også, men lige nu så skal de komme ind. Altså, jeg kan ikke invitere nogen. Okay. Fordi jeg ikke kender nogen. Eller så kan vi bare spille... Lonely. Ja, lonely. Men jeg tænker om... altså, vi kan bare spille med, videre mens. Nå ja, så kan de bare join. Ja. Tommy? Jo. Hvor gik han ind? Han skulle skide. Nå. Han skide. Ja, så kan vi jo ikke starte. Ja, men husk at bruge bydekræm, når du spiller det her, mand. Ja, for helvede. Nå, men skide. Hov, der kom en mere, der kom en mere. Tommy! Fuck din mor! Kom nu af! Ej, kan vi ikke snakke pænt til hinanden? Åh, ups. Hva? Kom nu! Tommy! Kom nu! Okay, vent lidt. Hvordan er der flyttet med politik forresten? Yo, I'm ready. Yo, Tommy, go, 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 go. Tommy! Skal du. Okay, right. Ej, ups, jeg kom til at tænke forkert. Nej, jeg har lige brugt for hjælp her. Nej. Der er to piger, der skal gå med i trækanten sammen med dem. To piger? Ja, to piger. Sig ja. Er det muslimer? Ej, jeg er faktisk sikker på, om det er piger, men de virker meget flinke. Det er sådan en random chat, jeg lige har. Okay. Okay. Nå, det kan være. Synes du, de er meget flinke? Ja, de ser meget, meget flinke. De er flinke, de spørger mig med en trekant. Ja. Jeg ved ikke, om det er en masse. Må det være flinke? Kan han træne op væk det kunne godt lide. Nej, jeg har godt erfaring med det på mig. Ej, okay. Hamon, du ved, hvad jeg snakker om. Hamon, du ved, hvad jeg snakker om. Ja. Nå, lige med de der gives kram. Ej, hvad du lavede, Hamon? Alt for meget. Ah, fucking tier, bitch. Kom nu! Okay, min nabo. Jamen, kan du ikke se den der tier der? Sådan der, så ud med jer. Ud af min kiosk. Det er godt. Ud af min kiosk. Ud af ham i bagdør. Hvad siger? Det er hvad der sker med folk, der kommer ud i min bagdør. Det er hvad der sker. Hvorfor er der så hit for dig? Oh shit! Oh shit! Det var mig, der kastede den der. Det var fandme ude af min bagdør.
er klar til at lade det. Det var altså ud af min bagdør og hoveddør. Det er der. Netflix and chill. Netflix and chill. Ej, det er ikke Netflix and chill, det der. Det var Netflix. Det er bare Netflix and fuck. Ja, det er next level. Ja, det er next level, next Netflix and fuck. Skuffing var meget Netflix, det hedder Netflix and rape. Ja. Yeah. You're chill længere. Og så det næste, det er Netflix and gangbang. Okay. Oh shit! Yeah. Oh my god! Okay, du har en nasty tanke, kører jeg derovre. Det er klokken over 12. Så er det lovligt. Hvad i helvede, hvem er ham der fucking gnome? Fuck dig! Var det mig, der sagde det? Jeg er den gamle mand. Var det mig, du mener? Ja, du er fucking gammel mand væk med dig. Nå, shit! Nøj, Tommy! Du fik det sidste slag! Fucking godt lavet! Du rammer mens jeg var i nu. Hvad er der kastet de der ting der? Bang, eller hvad? Skal vi bang herop? Kom herop igen. Woo! Hvorfor er det, jeg kan få jer ud? Det er mega irriterende. Jeg troede, jeg døde lige med at gøre det. Oh my god, en camper det der op, mand. Oh, oh man, en camper, hvad er der for camper, det er? Oh my, det er fucking ham. Det er fucking bitch. Det er fucking ham, der gangbanger dagen lang. Kom her, fucking gangbang. Åh oh, nej, jeg kan ikke camper længere, mand. Jo, du kan, kom her. Jeg gider ikke have dig her. Ud af min kiosk. Kiosk, mand. Ud af min kiosk. Katarina, hvad siger du? Ud af mit asylcenter, kom! Asylcenter? Jeg er Pia Kærsgaard! Okay, fuck, var det dig, jeg ramte flere gange? Det er Kærsgaard, din mor og mul! Katarina, var det dig, jeg ramte flere gange? Det kan godt være. Jeg var lige pludselig helt væk. Jeg kunne ikke se, hvor jeg var henne, så jeg har løbt bare. Nej, what the fuck? Jeg brugte sgu da sæt! Pia Kærsgaard, din mor og mul! Nej, din... Pia Kærsgaard er din mor! Jeg føler virkelig, at jeg ganger det her lige. Pia Kærsgaard er din mor, kom her! Pia Kærsgaard? Ja. Det er en god ting, det der. Er det det? Ja, yeah, man. Du er fucking gangster, man. Jeg ved ikke, om du er gangster, men du er altså Pia Kærsgaard. Oh my god. Smadre ham der, man. Han står bare og camper. Det er så vildt. Det er aldrig kvæk med dig. Og jeg kan ikke engang få dig ud. Jeg rammer dig, men jeg kan ikke få dig ud. Det er mega irriterende. Kvæk med dig. Det er Star Wars spil, det her. Det foregår i luften. Ja. Jeg fik en ud. Den var hen. Oh my god, du er så åndssvag! Du er så åndssvag, man. Wow, jeg ganger den her. Shit, hold kæft, camper for life, man. Camper, fuck dig, man. 7 chaos. Hvorfor kan man kun have 7 chaos? Det forstår jeg ikke. Jeg forstår ikke, hvorfor du er så dårlig. Hvad er forskellen på chaos og så false? Du falder også, når du bliver... Nej, chaos, når du banger den helt nok. You banger dig snart. Og det er random igen. Jeg gider ikke mere, nu er det ikke random, nu smadrer jeg dig, altså. Jeg gider ikke mere. Oh, Jesus Christ, man. Hvorfor tag den roligt, man. Det er bare et spil. Ja, det kan du sgu ikke gøre, når du står og sidder og spiller fucking... Det er jo ikke imod reglerne, jeg står og camper. Jo, det er. Vil du være, bring din glidecreme og mød mig derop. Jeg er klar med mit glidecreme, jeg har endda mit spray med. Det er noget slang, man siger i Jylland. Lord. Ja, jeg har koglidecreme, prøv så. Guys, er det random, hvad tager vi? Jeg er ligeglad. Ja, det er random. Jeg er mere på det hele. Jeg er mere på den værste lige nu. Oh, shit. Oh, Jesus Christ. Ja, seriøst, jeg bliver skudt omkring med i trækkerne, det er ikke engang. Hvem er det? Selvfølgelig vil du det. Jeg ved ikke, om jeg tør. Jeg ved ikke, om jeg tør. Tror, skal min mor med for en sikkerheds skyld? Okay, så tager jeg også random, hvis fuck jer. Tager du din mor med for en sikkerheds skyld? Nej, jeg tager din mor med. Ja, selvfølgelig. Hvad snakker du? Det kan være, at den ene er ladyboy. Åh, gross. Den anden er heavy boy. Helt seriøst, har I prøvet en ladyboy før? Nej, dog ikke. Er nogen, der har prøvet en ladyboy? Nej, ikke så lige BT. Hvordan ved I så, er det en dårlig ikke så lige BT. BT. Jeg prøvede det sådan i morgen. Jeg tror, jeg prøvede det i morgen, agtigt. Ikke lige BT, men i morgen. Ja, vi ses i baghave her om morgenen. Men hvem er jeg? Nå, jeg er tyren, når jeg ringer. Hvor fuck er jeg? Nå, jeg blev tyren alligevel. What the fuck? Okay, kom her. Nu knipper jeg. Okay, hvor fuck er jeg? Hvor fuck er jeg her? De er jo ude af banen alle sammen.
Kom her, guys, nu kan jeg knytte jer alle sammen. Hvad fanden er jeg? Sammen hvor fanden er jeg? Ja, nu smadrer jeg alle sammen. Kom her, jeg ved hvor I bor. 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 Guys, jeg er med i det her spil her. Ja, du er. Hvad fanden lever jeg? Jeg kan ikke se noget eller noget. Sådan, kom her, nu smadrer jeg alle sammen. At selv jeres mor engang kan genkende jer mere. Er der sgu ikke? Årh, det er alvorligt den der, Harbo. Okay, du... NEJ, SOM BESKIK JER SELVMORD! FUCK MIT LIV! Guys, jeg er ikke nogen karakter af jer, eller? Jo, du er. Det er ikke du noget. Hopper bare random over. Ja, kom her! Jeg er fuldstændig, man. Hej, hvem var det? What the fuck, man? Hvem er den grimme ulv? Hvad er ham der? Okay, jeg ved det nu. Det var også bare sådan 5 minutter inde i spil allerede. Ja, man. Kan vi starte om? No. Åh oh, nej, Ahmed, der skyder mig. Hvem er du, Christian? Jeg er død. Ja, Ahmed har haft lyst, jo. Og det er med... blå her. Kom her, fucking bitches! Hvem skal du dø med her? Ahmed, blå her. Jeg fungerer ikke med det her. Det er en dårlig character. Det var det der. Ej. Okay, Kossa, giv mig fucking triple kill. Oh fuck. Der er ingen, der har taget den der mine der. Giv mig minen. Jeg tager den nu. Nej! Fuck dig så meget. Kom nu, Harmon, vil du bange mig? Jeg er her. Ja, yeah, værsgo. Oh shit! Jeg fløj jeg væk, man. Flying away. Kom, fly away. Men jeg dør ikke. Oh shit! Åh, oh, fuck okay, jeg vil bange, jeg ved. Jeg fører stadig det. Det kunne blive som ringetog eller sådan alarm. Den sang. Åh, oh, fuck. Oh, shit. Altså, tyren er virkelig OP, synes jeg. Er det fuck? What the fuck? Er det bare mig, eller nogle gange, når man drejer til venstre, og så går den til højre? Jamen, jeg har det på samme måde. Nå, det ved jeg ikke. Shit. Og det var mig, jeg troede, jeg den tyren. Åh, det her, ja. Altså, tyren er virkelig OP. Hvad sker der for hans kræfter, mand? Ja. Yeah. Hans attack, det er også bare mega meget. Nej, hvem var det? Wow! Oh shit, man. Oh my goodness, man. Jeg synes helt sikkert, at dør. Samme her. De er træet, de der fugle der. Arriba. Åh, man. Jeg havde de der skud der. Nej, jeg kan have en eller anden ting. Giv mig en ting. Oh my god. Giv mig et våben, tak. Sådan der. Oh shit! En VVS'er! En VVS'er? Det er sådan noget. Asshole. Oh shit. En VVS'er! Oh shit, en VVS'er! Kom her, kom her. Fuck jer, man. Vi siger nogle sjove ting her. Ja, yeah, man. Nå, oh, nu fuck. Kan okay, vi ikke forstå jer. Ja. Nej, jeg fører sgu ikke længere, man. Det er ikke sjovt, det her. Bare rolig, jeg skal nok føre. Jeg fører lige nu. Jeg fører så meget lige nu. Jeg ved dig lige nu. Hvem spiller den blå tyr? Det var mig. Jeg vandt. Oh my god, jeg vandt. What? Fucking vandt. Det er godt spillet, Hammer. Det er godt spillet. Hvem er minus 16? Læg mærke til det her. Hvem er minus 16? Ud af spillet. Ud af verden. Ja, bare ved. Jeg får lagt mærke til, at der står 13, 12, 11 og så 8. Holy shit. Det er altså true GG, det ja, her. Ja, jeg var faktisk tæt på at vinde, men så kom Hammer lige proppen op i røven på mig. Jamen, altså, tyren er virkelig OP. Prøv at se hans attack. Og sin virkelighed. Okay, hendes attack, den er også sindssyg. Skal vi tage random igen, eller hvad? Jeg tager hende her. Fordi de er gode, der skyder, ikke? Fuck, det er svære, man. At spille med, synes jeg, man. Hendes attack, den er også bare mega meget. Hvad? Jamen, det er de der fuck... Det der... character, der skyder, fuck, de svære, man. Nej, de er mega lettere at ramme, nemlig, fordi de er sådan virkelig short-ranged. Mega åndssvagt. Nå ja, men hvis det er, de er tæt på det, så er det fuck svært. Så skal vi hele tiden hoppe. Nå, ja. Yeah. Yeah. Nå, prøv... Katarina, har du nogle kæledyr? Yeah. Okay, tager vi ikke random? Tager vi stadig random? Er der nogen, der sagde noget?
Har du kæledyr? Eller har du nogle kæledyr? Jeg har mange. Hvad har du? To katte. Jeg har fisk, og så har vi skildpadder. Kan du give mig nogle gode råd omkring kattene? Husk at klippe dem hårdt. Min katte gider ikke bruge det der krassebræt, jeg har købt til dem. Husk at klippe dem. Og du kan købe sådan noget katteurt på spray. Det vil de elske. Men lol, det stoffer. Jamen, det er det fuldstændig. Hasse. Nej, helt seriøst. Helt seriøst. Hvad kan jeg få min katte til at bruge det der krassebræt, jeg har købt til dem? Katteurt, vil jeg sige. Det kunne være hvad? Godt til at starte med. Hvis du går ned i en dyreforretning, så kan du spørge om sådan noget katteurt på spray. Ja, så kan du bare sige, har du nogle stoffer? Jamen, hvad gør den altså? Katteurt, det gør din kat skæv. Det kan godt være. Hvor kan det få et godt råd, det der, mand? Det der, det gik i det der. Okay, det er det samme som at sige, hey, vil du være med til analsex? Nej, jeg gider sgu da ikke. Hvem er jeg? Hvor er jeg henne? Jeg kan ikke se, hvor jeg er henne. Ja, det er den værste. Faktisk er det godt at vælge sin character, så ved man hurtigt, hvor man hælder. Det er ikke engang jeg. Jeg kan ikke se, hvor jeg er når man er så mange. Hvad er det her, man? I need that. Nå, nu ved jeg, hvor jeg er henne. Dem sweet gas. Dem sweet gas. Okay, nu er jeg smadret alle sammen. Kom her. Oh shit. Får jeg jordet. Oh, jeg blev skubbet ned igen, dammit. Det er bare tre, der prøver på at humpe op, mand. No. Og humpe dig? Også det. Jeg vil gerne. Gør jeg, eller hvad? Min kat står lige op i skød på mig lige. Nååååh. Jeg gider min til gengæld, ikke? Min hedder Bølle, far. Jeg har Miv og Fis. Bøllefis. Fis. Hun bruttede meget, da hun var kiling. Nå, hvor sød. Det kan hjælpe dig, der. Skal jeg danne i lige igen? Lol, så krigger det. Åh, fuck, min hed. Oh my god, man. Fuck off. Jeg kan ikke finde ud af dem her, der er skulde. Hvad er det der connection, det der? Hvad? Ja, der bliver lige ved siden af tyren. Er det connection? Shit. Nej, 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 det er... Nej, connection. Nej, nej, det er ens... Den er damage. Jo mere rød den er, jo mere flyver man. Er det den der grønne, du mener, ikke? Den grønne? Hvad snakker du om? Den der lige ved siden af timeren. Ja, den grønne... Timeren? Der... Nå, er det ens connection, ja, undskyld. Jeg vil gerne sige, at det lækker lige nu, tror jeg. Det er meget dårligt. Det er bare det jyske net, der har taget sig en upgrade. Hvor meget? Hvor hurtigt er jeres internet der nu? Jamen, den er på grøn. Den er på grøn. Min er hurtig. Ja, min er også grøn. Oh shit, motherfucker! Nu, oh god, oh fuck! Shit, man. Nå, jeg fik... Åh, oh, nej! Nej! Fuck, jeg har spillet så ringe, men det er troligt. Hvad er hende? Jeg blev med internettet for det. Jeg blev med internettet for det her. Jeg er den, det lige er. Åh, nej, jeg slog to gange, jeg slog op på en af de andre. Jeg flyver hele tiden ud, hvad der er? Det er fordi, jeg er stærk. Min karakter er mega stærk. Endelig så får jeg en. Endelig. Hvor er jeg henne? Så er mit væk splidt i våben her. Jo. Oh shit. Ja, dum dum dum. Tilbage til syren. Hold kæft, man. Det er så en psykopatfest det her, man. Det er gangbang. Ja. Nej! Jeg ved, det er nasty det her, men det her er det gangbang. Jeg kunne lige for real. Jeg kunne lige blive med. Oh shit! No! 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 Oh. Fuck, er jeg henne? Nå, ja, okay. Nå, jeg er okay. Nå, jeg er okay. Jeg er ikke negativ længere. Jeg er ikke negativ. Kan jeg nu gøre? Nej, jeg vil gerne vinde! Så fuck ja! Jeg vil gerne vinde! Jeg vil gerne vinde! Nej! Nej! Åh! Nå, jeg vandt ikke! Shit. No! Wait!
Fuck det! Nej, du vandt ikke. Okay, du vandt ikke. Det er lige meget. Det er lige meget. Jeg vandt over dig alligevel. Hacker en Christian. Er det du siger? What? Hvad skete der? Hvorfor gik jeg ud? Føler han er bare siddet hernede. Røg du ud? Ja, jeg røg ud. Nå, nu er Christian lederen. Okay, hvor leder? Jeg ved ikke, hvad der er sket. Go, Christian. I'm the master. Jalla. Har man skyndt dig ind? Okay. Jeg er ind. Jeg ved ikke, hvem jeg skal være. Okay, Trine, du også? Nej, du er ikke ude. Bare den figur ikke er der, tænker what? Oh my god, man. No money. Nå, men jeg skal lige sige, at jeg har optaget jer en halv time nu. Shit. Jeg var altså bare til siden. Jeg optager stadig. Gør du det? Du optager stadig. Holy shit. Optager hvad? Hvad optager I? Det er bare, I optager. Hvor langt har du optaget lige nu? Holy shit. Så når jeg siger død over vesten, kan du klippe det ud af Allan? Nej. Ikke klippe det ud. Ser du Allan? Ja, jeg siger død over vesten. Det er lige meget. Jeg stopper den også nu, holy shit, man. Nej. Død over vesten. Nå, okay. Det er bare sødt sagt. Du ved, jeg er bomben. Ej, jeg er fredelig. Spørg Hamon. Hamon er ikke fredelig. Altså, siden du har snakket om så meget gay sex, så ved jeg ikke, om du er fredelig. Vi seriøst, slet ikke, at vi har bøsser i samfundet. De er også lov til at være her. Men jeg synes stadigvæk... Hvis udlændingen må være her, så må de også. Se, det der er godt, det er et godt ord. Hvad? Min kat står lige i stedet på mig og står og bider mig lige nu. Er folk trætte, eller hvad sker der? Hvad? Er folk trætte? Hvad nu? Hvornår? Når siden er, at de ikke vælger? Har folk lyst til gangbang mere, eller skal vi stoppe i det? Jeg er stadig frisk. Jeg også. Kun med din mor. Shit. Nej, det var dårligt, den der. Nej, det var sjovt, generelt, man. Det var for oplagt. Yeah. Nej, det er ikke oplagt, en pige siger det. Tror jeg, I don't know. Jamen, de har kun én pige mere. That's true. Og jeg sagde ordet gangbang. Kan I se, hvad jeg mener? Men du skal lægge mærke til, at det var en pige, der sagde det. Du er ikke udover fem drenge. Eller fire drenge. Det er fem drenge. Det er tre drenge. Jamen, det klarer ikke, når piger siger, som jeg synes. Er det klart, når piger siger? Jamen, det er et tidspunkt, hvor det er sjovt, når piger de laver sjov og sådan noget. Det er, når de nedgør dem selv seksuelt. Oh, wow. Det er sjovt. Jeg kan da godt stikke en helt fist op i din mors fjerbe. Haha, lol. Ja, det var sødt. Wow, sagt. Man. Ja. Det var lol. Det var ikke sjovt. Jeg lød som første aften hjemme med Brian. Hvem fanden? Brian? Ja, det er fra Danmark. Kom, jeg er nysgerrig før, ikke? Er du træt, Katarina, eller hvad? Har jeg ikke trykket nu? Nej. Sådan der. Jo, ja. Christian, det er det, jeg skal trykke. Christian, go. Nej, jeg har trykket. Christian, se. Go. Hvorfor ikke invite, mate? Hvad? Sig Bauhaus. Hvorfor ikke invite for at join? Hvad mener du? Hvem? Jamen, jeg tror ikke, du vil være med. Gik du? Hvem fanden voted for den der? Vent lidt, der tog den samme. Prøv at se. Der tog den samme. Navn. Prøv at se navnet. Jeg er heller ikke med i det. Jeg så da ikke navnene, det var to af den samme. Det kan være, det er min, ja. LOL. Vel lidt. Der er bare en, der er mega pro her. Der er en, der bare cheater så meget. Er jeg med i spillet, eller hvad? Nej. Du er ikke med i spillet, mate. Nej, jeg giver bare. Nej, men jeg troede, du gik. Jeg troede, du gik. Nej, jeg har hjemme. Men jeg skal komme over til dig, mate. Så kan vi en team på banen. Nej. Wow, lag. Mega lag. Wow, shit. Holy fuck, lag. Det siger du jo. Det lagger ikke for mig. Ja, det lagger lige sådan i 3 sekunder. Så var jeg kunne gøre en skid. Okay, ved I hvad? Nu har jeg fået nok. Kom her. Nu knipper jeg altså. Kom her. Det er en real sex. Det er ikke engang tid til en real sex. Til alle mulige sex. Hallo. Jamen hvad? Porno-sex. Porno-sex? Det er uden kærlighed, det er bare... Ja, det er uden kærlighed. Så findes det jo faktisk. Der kigger jo tilværs i siden, så knænder du bare. Nej! Hvem fanden er den der? Det er mig, der er den lille abe. What the fuck, jeg tror ikke, jeg er ligesom. Man, at have katte, det er værre, når jeg kender. Elsker katte. Har du lige fået katten? Ja, jeg fik det på en måde. Little cutie!
cutie pie. Det er sådan med folk i pigerne. Mate, det er sådan med folk i pigerne. Det vil jeg sige, at man har fået en kat. Ja, jeg har fået en kat, der hedder Bølle, han er virkelig sød. Ja, jeg går kom op, kom du ikke hjem til mig? Vil du hjem til mig og chill? Ja, jeg går, ja, ja, netop, det er sådan, det er sådan, at folk i pigerne. Netflix. Nej, det er ikke Netflix. Netflix gangbang. Det er ikke Netflix. Vil du hjem til mig og kat med chill, babe? Det er ikke fordi, det er Netflix, han chill, det er kat og chill. Ja. Kat og chill. Vil du ikke hjem til mig og se min kattesamling? Nej, vil du ikke sådan... Du kan se mig, holy fuck, man, jeg vil bare sidde på siden, man. Okay, man, der er ude. Det der kuglespil, hvad for det gamle Windows XP? Ja, hvad for noget? En hvad? Hvad fanden er det, hedder det der spil? Ja, det kan jeg ikke huske. Hvad for det spil? Du ved, hvad det er for noget, jeg mener. Ja. Jeg har en ny en, guys. Ja, Tommy, kan du huske Sif fra skolen af? Spillede det der spil, han snød i, ham der lærte der. What? Snød? Jeg kan lige, at lærte snød. Det der pingpong der. Pingpong? Jamen, hvad er det, hedder? Det er det, der var der på gamle Windows XP. Nå, det der... Nå, det der pingpong. Pingball. Ja, det der pinball. Pinball. Ja. Pinball. Ja. Pinball. Snød han det? Ja, han snød i det, han viskede kode. Nå, lol, what the fuck, det snød. Og så kan man bare styre... Det er snød, han. Han er bare kreativ. Ja, så var han perker. Ej. Og hvad? Var en perle, eller hvad sagde du? Jeg har hørt perle, jeg har hørt perle. Det var også... Faktisk var han vores dansklærer. Det er som min kinesiske lærer, var tysker. Lad på, ja. Har man prøvet, jeg kan sige, at Netflix er nævnt. Oh, shit! Holy fuck! Damn! Triple KO! Holy fuck! Triple KO, motherfucker! Hey, der er delay på. Jeg har først set. Jamen, der er mega delay på, åbenbart, så... Så det er for, at man ikke kan snyde. I har også god mening. Yep. Han er til højre, mate. Nej, jeg er pigen, en gule pige. Det banger ikke, jeg mener. Haha, jeg skubber dig op, Havre. Nej! Tak for det, gør den. Og her er det pris! Oh, fuck. Hvor er mig selv ned? Fucking fucking ned! Wow! Det er det rene analysis, det der. Ja, det er det rene gangbang, man. Hold kæft, man. Ja, det er det rene gangbang. Nej, hvem? Åh, har man to lige foran mig. Ja, så kunne du lære det. Væk med jer. Okay. Oh my god. Wow. Det er små, det er dominant. Shut down. Det er det double penetration, man. Holy shit. Det var double penetration, man. Det gjorde shit. Nå, guys, jeg tror, jeg smutter i seng. Det er også i orden. Yeah. En af putte med misen. GG. Vil du ind og putte med missen, mate? GG. I nasty, fordi I misforstår den der. I nasty, ja. Put lille pussy. Åh, oh, kæft, man. What the fuck? GG, mate, vi ses. Det var ikke ment på en dårlig måde, eller det, Katrine? Nej. Okay. Nej. Undskyld. Hvad snakker du? Ud fra min erfaring, en stor sort pick up around, det er udsendt for det helvede. Wow. Jeg vil gerne se den rapport der. Du også skal prøve den rapport, hvis du har lyst. Nej, tak. Okay, det kunne du gøre. Du er testperson, mate. Nej. Konklusion, har du ikke gå dagen efter? Wow, what the fuck, mate? Alright. Jeg vil sige, det er langt over jeres sengetid nu. Okay, det er ordentligt, ikke? Bølle! Skal vi bange, eller hvad, Bølle? What the fuck? Jeg har så tænkt på bange katter, ikke? Fuck. Okay, Katrine, vi ses. Også de andre. Ja, okay, jeg gør lige det. Wow, mate. GG. Mate, det der, ikke? Det Okay, ikke mere analsagt, det går jeg. I'm done. Okay, jeg er tilbage igen. Ej. Hold op, det var hurtigt. Ja, godmorgen. Så er det overstået. Det var lidt for hurtigt. Okay, jeg mener det, hvor jeg går nu. Okay. Okay. Nå, der hedder Killing Spree. Hvor gik igen? Vi ses. Nå, det er mig, der venter på, nå. Nå, han gik. Nå, han gik faktisk. Hysh! Ja, han gik. Nå, okay. Go. Er du ikke inde mere, Katarina?
Katarina? Åh, oh, shit bro. Nej, hvad fanden laver du? Hvad laver du? Jeg var lige, jeg sov lige. Nå, men det vil godt tage i sæk, hvis du vil. Nej, hov, har måske ikke på det her. Jeg kigger bare på. Nå, okay, okay. Høj, nej, giv mig en bum! Kan man godt det, kigge på? Ja, ja, ja. Det kan også lidt tage. Oh shit. Jeg kommer ind på om... Oh my god, man. Men jo, hvordan kan man kigge på overhovedet? Det er spectate. Det er sådan noget spectate. Okay, nu er jeg klar. Hujo! Hvorfor falder jeg ikke ud over? Ud over for the fucker. Sådan der. Falcon punch that shit. Prøv at se, det er jo bare mig som lille ham der. Bigger man. Lol, ja. Det minder lidt om Obama. Ja. Det gør alle sort, ikke det? Åh, oh, wow. Jeg gør alle mere, ikke det selv. Ej, jeg skal lige give gå for mad. Mad? Okay, det er lidt for kæft. Ej. Jamen, jeg har en Zoom-mal, der hedder Gud. Nåååå. Oh. Det er sgu da sjovt nok. Den er, det er sådan en albino, men det har jeg så. Den er OP. Den er OP. Hvordan kan en Gubi være OP? En Gubi? Nej, det var jo Christian, der sagde... En Gubi... Christian sagde, at det var en OP. Det var OP. Hvordan kan den være OP? Jeg har også en Gubi. Det kan også være AP. Hvad var det så, du sagde, den hed? Det er min Zoom-mal, der hedder. Og Zoom-malet? Det er guffemallen der. Det er navnet det her. Oh, wow. Den der gnome der er fucking interessant til. Giv mig et våben. Nice. Oh, nice one. Nej, nej, gud. What the fuck? Fuck jer alle. Hvem er ham, den gamle mand? Det ved jeg ikke. Jeg tror han er en udlænding. Oh my god, det er særlig skud, mand. En udlænding. No, no, no! Oh my god. Oh my goodness, man, han er syg om det her nu. Ja, ikke? Holy Jesus. Fuck, jeg er alle sammen dø. Jeg vil gerne have våben, tak. Hvem er du, Tommy? Okay, alle har minus. Alle har minus. Nej. Jeg har ikke minus. Ah, oh, what the fuck, man. Holy shit. Nej, Tommy. Ah, what the fuck? Nej! Åh, jeg fik en tyr ud af banen. Nej, han kom ikke ud af banen, what the fuck? Nu er han ud af banen. Hvilken tyr var det? Det var en god tyr. Okay. Okay. Det er jeg på det samme spil, som det I spiller. Det ved jeg ikke. Kan fordi folk de løber bare ned af kanten. Lol, what the fuck? Lol, skal det ikke måske lade det random? Folk løber bare ud af kanten. Minus 31. jeg tror lige, der er læg på den der. Er det jeres, jeg kigger på? Det er det selv underligt. Nej, men hvad for en bane du ser? Det er sådan en blå en. Ja, ikke op? Vi er på den bane. Og så er det, at men der er også tilskuere bagpå. Kan du ikke se det? Jo. Jo, det er den bane, vi er på. Jeg tror bare, det lagger. Eller et eller andet fucked up. Det er, fordi den siger minus 3, minus 23, minus 27, minus 32, minus 37. Holy shit. Minus 40. Folk, de hopper bare ned i kanten. Fordi de tror, de kan flyve. Åh, oh, no! Jeg var lige ved at vinde! Jeg vandt! Yes, jeg vandt! Nu har man lykkelig. Jeg er lykkelig. Ej, jeg bliver altså også nødt til at dele et billede af det her, for det er simpelthen crazy. Det må du da gerne, det er sjovt, det her. Det er også sjovt, at du får minus 37, holy shit. Men du kan komme ind nu, kom ind. Kom ind nu! Man kan ikke engang med venner øve. Jo, man kan faktisk godt, hvis man gør sådan her, og så siger man... Lol, man kan ikke engang med venner med hende. Nå, whatever. Sorry. Hende der. Er man vinde i spillet? Jeg er inde i spillet.
Ja, men du står der. Hvad? Du sender mails, hvad vil jeg sige? Sender mails? Nej, jeg skal lige hvad hedder det? Nå jo, det er fordi jeg skulle finde ud af, når jeg er inde i spillet. Så skulle jeg finde ud af, om jeg kan. Hvad er det, når man trykker på? Spillet. Okay, hvor meget har vi her? Hvor er det nu, man kommer ind i den der Steam-menu? Hvem er ny? Hvor er det her, husk? Ups. Ups. Jeg ved ikke lige, hvordan man kommer ind. Det er mærkeligt, man kan købe de karakterer, man selv har. Eller, men... Nej, men det er fordi, at de kører på rotation, så der er de gratis karakterer, men næste uge, så bliver det en anden karakter. Så hvis der man køber et main til karakter, som man har, så... Så har man den for evigt. Så har man den for evigt. Hold kæft, man. Jeg spillede alt for meget af det her. Det er ligesom LOL. Ja. What? Men det er det ligesom LOL. Også så smite. Mhm. Hvem skriver? Nå, må lige se. Hov, hvad skete der? Hvor fanden er det, du tager... What the fuck, et billede, du tager? Det er fordi, at jeg bruger Skype på min telefon. Nå, ja, det er rigtigt. Hvad fanden? Hvor står der minus... Nå, der er minus 46. Hvem vandt overhovedet? What? Han vandt overhovedet ikke et skid! Jeg ved ikke, hvad der er sket. Guys, er vi klar? Ja, go. Hvad med Tommy? Eller? Tommy? Han knipper sin mor. Nå, men det bliver bare sjovt. Han bliver knipper sin mor. Hvor er Tommy? Knipper sin mor, kom nu. Lol, kan I ikke høre mig? Nå, ja. Nå, nu kan vi høre dig. Yay, yeah, Tommy! Yeah! Lol, jeg troede, I godt kunne høre mig. Hvordan? Nej, det er derfor, vi siger, fuck, den laver du. Men har man de der kan jeg kommer til at slå lyden fra, eller? Men har man, vel hele tiden har man, ikke? Jo. Eller, jo, dem du køber, jo. Men, så er det så derfor, de der er så udrupstegn på? Ja. De er dem, som har købt på rotation. Okay. Ja, så forsvinder det på tidspunkt, eller? Nej, du kan bare ikke tage dem mere. Hvor fanden laver jeg? Det er fordi, du skal købe dem. Jamen, jeg kan da sagtens tage dem. Nå ja, men du skal købe dem, før udrupstegnet forsvinder. Ellers så næste uge, så bliver den anden... så bliver det en anden... Så er der andre karakterer, du kan få fat i. Ja. Okay. Go. Jamen, hvad fanden venter vi på? Ingen! Go! Nå, det er mig. Nå, det er dig. Nå, det er dig og din mor. Jamen, der var ikke forstået. Get det rigt. Ved du hvad? Mor, I'm get the camera. Nu skal vi i London. Okay, nu er jeg gangbangeren. Hvad står der? Gravity cancelling? Der var tips nedenunder, det så jeg ikke. Hvad er tips? Chips? Vi kan have chips. Hvor dip? Oh shit! No! Det var lige ellers ved at falde ud over. Cannot connect to game server? Kan du ikke? Nej! Var du ude igen? No! Rejoin game. I would like to. Thank you. Oh shit! Nu er du connected igen. Jeg ser, du er reconnected. I got disconnected. Shit. I banded it on. Det er fordi min søster og hendes kæreste ser porno. Nåååååå. Min søster hvad? Og hendes kæreste ser porno. Ah. Er du sikker på, at det ikke bare boller? Okay. Lol, for real? Jeg kan bare lige kriste, jeg tror. Åh shit! Hold op, jeg skal få ud! Det mener, gør det. Er det ikke det der pointen? Nej, men det er bare ikke der, det er der, mener jeg! Jesus Christ! Jeg vil bare gerne have en bombe! Oh my god, fucking bøsserne! Okay, nu har jeg fået nok! Shit! Giv mig en bombe! Armand, det er jo meget fedt, det er jo bare syre. Det kan mange drab. Wait! Det var den grønne, fordi det føltes herregodt. Nu rører jeg ned. Kan ikke den save? Nej, bitch! Shit, ham den grønne, der har et fedt tøj. Den grønne? Ja. Oh my god, giv mig en fucking... det var sidste pladsen. Giv mig et våben! Noobs. Oh my god, tak endelig. Shit.
Så nu skal jeg smadre alle sammen, kom her! Bro, bro. Oh fuck man. Det fucker mig hårdt. Shit. Åh. Fuck, jeg er kampen med venstre hånd. Oh my god, jeg er på sidste plads. Jesus Christ, strøm her! Hvis der er nogen, der er sidste plads, så er det mig. Nå nej, okay, så er anden sidste plads. Oh my goodness, man. Oh, dominating, Fucking dominating, man. Holy shit. Oh my god. De fucking gangbanger. Netflix og gangbanger. Netflix. Netflix og gangbanger. Sådan der. Okay, nu er jeg smadret jer. Kom her. Men guys, jeg tænker på, at I køber jeres yndlingscharacter, gør I? Jo, det gør jeg. Hvis snart jeg har penge til. Altså, snakker jeg med rigtige penge? Nej, det er... Det er... Cutie penge. Computer penge. Cutie penge. Cutie penge. Cutie penge. Cutie penge. Oh my god. Stop med at tage våbne lige foran mig. Det er mig, der... Det var mig, der tager våbne hele tiden. Jeg vil også gerne have våben. Nå, mig. Nej. Jeg har den brune ty. Man kan ikke nå at samle noget op, man. Nej, god! Oh shit, man. Holy fuck. Fuck, skidt jeg lige der. Holy fuck. Det var et kast, det der. Er du sindssyg, man? Det var et helt almindeligt kast, det der. Det var bare ellers, det var. Der er en anden, der snyder hende. Holy shit, jeg blev slået i luften. Ja, det var mig. Værsgo. Hvem end der tog de der fucking... Nej, giv mig et våben! Nej! Åh, jeg ville lige være der med min der. Bare fordi du skulle være så rundt før. No! Oh my god, jeg er sidste... Nu er jeg sidste pladsen. Armon, du har bestået hybris. Hybris. Ja, jeg er sidste pladsen, GG. Det er det fucked up game. Det er det fucked up game, man. Holy shit. Fuck, man. Åh, jeg er så faktisk lige meget, man. Jeg er også, ja. Ja, jeg var spil smart. Okay, man. Shit, man. Bare fordi man normalt altid vinder, hva'? Ja. Yeah. Yeah. Oh, jeg kræver gangbang. Gangbang. Und gange bange. Mange bange sang. Mange bange sang. Milord. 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 My lord. My lord. 3.900 koster den. Holy shit, man. Min yndlingscharacter, holy fuck. 3.900. Men så er du bare nødt til at spille rigtig meget, Christian. Ja. Yeah. Men hvor langt har man tilbage? Hvad var det for en... Men hvor langt har man tilbage? Hvad man? Hvor kommer det fra lige pludselig? Jeg tror det er over jeres sengetid, I står bare... Wow. Jeg tror det er over jeres sengetid nu, altså. Jeg kan ikke vælge det ud. Jeg kan ikke lige have været lige her, som sagde. Altså selv de angik nu, fordi han angik bare. Jeg kan ikke lige være lige. Se, han gik ud på grund af, at du tænkte bare, fuck me. Prøv at se deres navn. Jamen det er ligesom i Mario Kart 2. Det er ligesom oh my god, det er så meget ligesom i Sonic, man. Det er bare sådan cheaters. Ja, yeah. Yeah. Jeg vil gerne tillade mig at sige, at de cheater. Hammer, du kan det der sætte noget jaller musik på, mens vi spiller derinde, og så de hører det. Jamen, jeg ved ikke, hvordan man snakker i spillet. Jamen, jeg tror bare, du gjorde det tidligere. Nej, det gør jeg ikke. Bro. No, det er vi! Nej, giv mig en bump! Giv mig et eller andet, tak. Okay, sådan der, nu knipper jeg. Kom der, her! Okay, fuck. Okay, nu har hammerne på. Ja, nu er jeg med på det værste. Nu er hammer sur. Nu er jeg sur. Hvornår er det ikke det, når du ikke står over? Det klokken er også overstået. Du mener, at klokken er ved at være et? Det er det, jeg mener. What the fuck, jeg kan ramme konen? Sådan der. Ud med dig. Ja, det var mig. Det er ikke en kone. Så kan du lære det. Prøv at se mig. Lille. Oh shit. Oh fuck.
Hey, ej. Ja, man. Oh, god, man. Hvem er du? Jeg er hende der. Holy fuck, man. Hende den grønne. Nå. No. So kink, hey. Oh, yeah. Oh, shit, man. Ned med dig. Oh, shit. Jeg nåede lige at undvige den her, ellers så ville jeg også have røget ud af banen. Så går jeg ind i min egen billede. Save mig. Oh, my fuck. Camp. Nej, jeg skal godt lige at spille. Oh shit! Nej, jeg var ude af banen nu. Learn, bitch. Så går det, når man danser på offentlig. Værsgo! Nej, nø. Er der ikke nogen våben? Goddammit. Jeg har ikke nogen våben. Giv mig et våben. Jeg har heller ikke nogen våben. Nå, så du hende af pigen der. Nej! Og det er der ikke. Nej, mit våben! Tak. Nej. Nej, mit våben! Og mit våben! Nej, du måtte tage mit våben! Ham til den gamle mand, han er fandme super, man. Sådan der. Lelele. Hey! Nå, no, okay, det var ikke mig, det var ikke mig. Lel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 
min mave, den larmer lidt, synes jeg. Hvis I kan høre noget, så er det bare mig. Okay, fuck. Lille. Nej, au! Det er shit, man. Ah, bro! Fuck, der er ikke med dig. Jeg kan fandme ikke danse, man. Jo, jeg skal. Ikke i Syrien. Jo, i Syrien danser man altid. På marker. Oh shit! Oh fuck, nej! Hvad er det? Nåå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  Se, det er mit taunt, haha. Fuck. Oh fuck. Det er dog lige at slå mig. Åh shit, der fik du mig sammen. Damn. Yeah. Oh yeah, baby. Giv mig home, please. Nej, lige bum! Oh shit. No. Oi. Shit, man. Excuse me. Jeg kan godt lide, at du står stille, hvis du gør det. Åh, oh, fuck. No. Oops. Oh, shit. Jeg fucker op for mig selv, der. Hvorfor er du efter mig? Stop med det der. Ikke mere. Vi er som efter dig, Herman. No. Ja, vi kan ikke lide dig mere. Nej, vi kan ikke. Åh, shit. Kom med dig. Yeah. Kom med dig. Okay, jeg skal lige have et våben. No, nej, shit. Oh. It's my swarm. No. Nej, no. Oh, hjælp. Oh ja, yeah, kom her. Oh, shit, du var lige ved at ramme mig. Nej, du ramte mig. Oh my god. Okay, vi skal gå efter den der gnome der. Eller gå lige. Okay, super. Oh. Oh, du var lige ved at tabe der. Minus 4, man. Fuck, man. Jeg kan lige de klapper altså som sådan. Sådan. Yeah, jeg har tabt. Yeah, jeg har tabt. Boyband, man. Nej, I want it that way. Okay. Tell me why. Ain't nothing but a party. Give me why. Backstreet's back, alright. Oh god. Okay, nu gider jeg ikke være hende mere. Jeg skal... Ej, jo, men jeg kan. Jeg kan godt lide hende der hula-hula-pine. Eller hula-hula-pine. Old Ram. Ups, nej, hvad fanden lever jeg? Too late. Ja, too late! Åh... Oh. Too late! Is it too late now, say sorry? Ja, det er. Nå, what the fuck? Jeg kom til, at nu kan jeg kun se map. Shit. No, what the fuck? Hvad mener du, se map? Nå, du kom dig ind? What the fuck? Nej. It's like, don't try knocking yourself out, no. It's a safe house. Oh, who? Oh, I'm there. Yes, no, no, no! Oh, du troede lige, hva? Fuck you! Nej. Oh, no, no. Hvem er det, der er ham, der skylder? Bitch! Oh, ho, fucking er syg, man. Hvem er det, der ham der, der skyder? Du er grim, Harmon, når du gør det der. Jeg kan lide det. Det er sjovt.
Man kan bare slet ikke komme tæt på dig, når du gør det. Bare... Nej! Åh, jeg var næsten lige ved at ryge ud over der. Jeg var næsten lige ved at ryge ud over. Åh, oh, det var altså det værd. Jeg røg ikke ud over. Hvem er hvem? Hvem er hvem? Hvem er hvem? Hvem er hvem? Get it, love. Ja, hende der er den gule pige. Ah. Like always. Always, yeah. Always look on. Lol, hvad fanden sker der? Hvorfor hopper I ned? NEJ! Oh, Jesus. Lol, vi er alle som en. What? What the fuck? Katarina, den der fejl du havde, ikke? Der hvor du kiggede på vores spil, det der. Ja. Yeah. Jeg tror, det sker det samme som mig. Folk hopper de ud af siden, hva'? Yeah. Ja. Okay, nu fik jeg en ære. Hvad er det? Det er mig, der fortæller, at jeg kills, man. Det er mig, der skal få jer ned. Det er fucking... Det er bare et lille slag. Så væk med jer. Ud af min kiosk. Ja, hvad? Jeg kan godt lide det i din kiosk. Lad mig bare fucking dance. Jeg kan godt lide det der dans. Bro. Oh shit! Unde gange bange. Åh! Oh. Nej! Åh! Oh, fucking Ulrik, eller hvad han hedder. Ulrik? Eller Ulgrim. No, Ulgrim. Ulgrim. Han er Ulgrim. Han er så Ulgrim. Ja, yeah, man. Fuck ham. Smør ham. Hey. Smør Ulgrim. Han er bøsse. Yep. Jeg smadrer, man. Det er derfor. Så lugter han af fake dæler. Ja. Lugter fucking dæler. Smadrer Ulgrim, han er fandme bøs. Oh shit! Wee, sådan der. Væk, sådan der. Kom her, fucking. Ja, yeah, double bitch. Nice. Oh. Hvor er jeg hen? Nå, jeg er der! What the fuck? Oh my god, jeg havde ham der med... Med der fucking troll, han er ham der. Au. Holy Jesus, jeg er ikke vild med ham der. Holy fuck. Ham der Ulgrim, han er fucking også sindssyg. Ja, ham der skyder ham der med... Blå der. Der er begge to. Der er to Ulrikker. Ulrikker, ikke? Ulrikker. Hey, bro! Og nu kan jeg komme ind og se igen. Cool. He likes to watch. Oh yeah. Fucking dø! Du spiller brønt med armen. Au. Nej! Fuck dig! Nej! Ham der... Okay. Ham der fucking med våbnet der, han spørger sig så meget. Jeg smør ham. Værsgo! Au, du ramte mig, tror jeg. Nå, no, sorry. Hvor er du hen? Der! Nej! Du må ikke vinde! Fuck you! Kom her! No! Jeg vil lige være formodet! Jeg var så tæt på at formodet af banen. Fuck den bitch. Jamen ham der vandt ikke, han er fucking psycho German. Nej, men jeg vil lige vinde over ham. Nå, jeg kan ikke trykke noget. Det var mærkeligt. Og se, jeg er level 11 med hende her nu. Eller, jeg er generelt level 11. Vi kan se, vores generelle level. Hvordan det er? Oppe i venstre hjørne. Sådan er nu inde igen. What the fuck, jeg er ude. Jeg kan ikke gøre noget. Min game lagger. What? What the fuck, min game lagger? Det smider bare folk ud, der kommer ind. Okay, whatever. Stop os.